det vi fik gjort her, det starter med ud med at tørtræne. Og øve tingene stille og roligt, og så bygger man op. Og når man ligesom har øvet det rigtig meget, hvor man bare siger bange, så det næste skridt, det er, at man bruger fingerhætter. En af de øvelser, de har der, når du skal prøve at bruge fingerhætter første gang, det kombinerer de med en sigteøvelse. Og det er den, vi prøver at køre nu. Så det, de gør, det er, at man har stearinlys. Så stiller man sig op med cirka 2 fods afstand fra mundingen og ind til. Her til cirka den her. Så tager man våben op i skulderen og sigter. Og hvis man ellers sigter på toppen af vægen, så bør man kunne slukke lyset 2 fods afstand. Og hvis man ikke slukker lyset, så burde det blafre efter at du sigter til højre eller venstre. Jeg lige teste, og på den afstand kan man godt slukke det. Så jeg synes, det er lidt sjovt at gøre. Så vi lige prøve, at jeg har gjort det på den måde. Så kan vi lige tage lidt sigteteknik også. Jeg ved alle, hvordan man bruger sigtemidler om sådan en her. Det gik jeg også lidt ud fra. Korn og kern. Ja. Toppen er for sigtemidler. Ja, match højde med de her to, og sidde midt. Det er rimelig simpelt. Ja. Har man spillet i computerspil, når man skulle se sig sigtemidler. Ja, korrekt sigtemidler. Så lad os prøve det en af gangen. Så det I gør, det er, at I stiller... Ser ud regnvejret. Det er der. Ja, det er et godt sted. Det er lige ude i bønder. Der derud, så... hvad det hedder. Men du, Thomas, er det ikke så godt at stå derfra i tørvejr, så støde den vej hen, tænker jeg. Så kan vi gå den her vej rundt. Ja. Det der hedder. Så stil dig rigtig med sur. Prøv at gå en pejl. Yes. Så har du geværet op. Er det færdigt? Den her stilling. Ja. Vinder hænden lidt hardt tilbage. Prøv at sætte fingrene. Og så tager vi stille og ud. De er også her skyde. Vinder hænden. Så sigter du. Prøv at se, om du kan lægge ud. Hey, dygtig! Hvis du så at sige, tænder det? Yes.